Husk at like alle mine film ude på YouTube, helt op på min like, og jeg bliver glad. Ja. Nej, jeg laver nogle poser, så I får alle sammen sådan en skrue smokkepose. Det er når man samler dem, så kan vi altså godt snakke af. Ja. Ej, jeg stiller på en bakke, så kan I tage smæk med alt. Jeg kan stille lige så på en her. Kan I smide fod og fugle med hård broen, eller? Det kender jeg godt til, når du bliver på en. Det kender jeg godt til, når du bliver på en. Jeg har lige pludselig så mange måger på stormandsbroen. Ja. Nej, hvor dumt. Jeg havde sat dem frem til min far, Karsten, da de kom, da de kom og skulle sælge alle de her ting, før vi skulle til at hente bordet, og så jeg knaldede gang på næste gang.